Jeg vil gerne præsentere en didaktisk model for at arbejde med praksisfaglighed i alle fag i skolen. Praksisfaglighed er jo med lov om styrket praksisfaglighed blevet en ny opgave for skolen. Praksisfaglighed handler om, at elever i alle fag kan få flere virkelighedsnære oplevelser og mere varieret undervisning. Men det handler også om, hvordan at vi i skolen kan åbne elevernes øjne for de job, erhverv og opgaver, som findes ude i virkeligheden. Ved at variere undervisningen mere og arbejde mere kropsligt og inddrage virkelighedsnære problemstillinger, så er det muligt at lave mere spændende undervisning, som måske også rammer nogle af de elever, som måske går lidt tabt eller mister motivationen i noget af det mere traditionelle undervisning. Derfor vil jeg nu præsentere en didaktisk model for, hvordan man som lærer eller lærerteam kan prøve at arbejde med at få nogle praksisfaglige undervisningsforløb ind i sin årsplan. Når man skal tilrettelægge et praksisfagligt undervisningsforløb, så skal man tage udgangspunkt i det fag, man underviser i. Det vil sige, at man starter herinde i midten af modellen, og så ser man på fagets mål og indhold. Så for eksempel, hvis man vil lave et forløb i en 6. klasse med udgangspunkt i dansk, jamen så ser man på de mål, der er for faget, og så tager man udgangspunkt i 1 eller 2 af de færdighedsvidensområder, som man godt kunne tænke sig at arbejde med. Når man skal lave et praksisfagligt undervisningsforløb, så skal man tage udgangspunkt i erhverv og samfund. Det kunne være, at man vælger at se på en virkelighedsnær behov eller problemstilling, som man møder. For eksempel, hvis man tager kontakt til nogle aktører i lokalsamfundet og taler med dem om, jamen, hvad er der på spil her, hvad er I optaget af? Og her er det også en god idé at inddrage eleverne i forhold til at undersøge, jamen, hvad kunne være en problemstilling, som man vil arbejde med. Man kunne tage på besøg et sted i lokalsamfundet, eller måske få besøg af en i klassen. En anden mulighed, det kunne være, at man tager udgangspunkt i noget, der er i lokale medier eller nationale medier. En praksisfaglig problemstilling kan med stor fordel udmønte i et produkt eller en event. Det vil sige, at i løbet af undervisningsforløbet, jamen så arbejder eleverne hen mod enten at bygge noget, eller fremstille et eller andet, eller afholde en event. I kan også med fordel præsentere produkt eller event for aktørerne i lokalsamfundet, eller invitere nogle andre, der kan være med til at give eleverne feedback. Og arbejde på den her måde giver også eleverne en følelse af meningsfuldhed, så det ikke er bare en opgave, de laver til skolelæreren, men det er faktisk noget, der kan være med til at gøre en forskel og give nogle idéer til andre, som de kan bruge. Det er derfor en stor fordel at tilrettelægge forløbet, så det er problembaseret eller anvendelsesorienteret på en eller anden måde. På den måde bliver det også klart for eleverne, jamen der er en event her i enden af forløbet, hvor vi skal præsentere noget for nogle andre. Et praksisfagligt undervisningsforløb skal være kropsligt, aktiv og inddrage forskellige materialiteter. Elevernes læring fremmes af aktive læreprocesser, og det her med at bruge kroppen og bruge nogle materialer, det kan være en kærkommen variation fra meget andet undervisning i skolen i dag, som måske læner sig op mere af digitale læringsportalers undervisningsforløb, og hvor computeren er fremme. Det kan derfor være en rigtig god idé at inddrage forskellige modaliteter i undervisningsforløbet. På den måde så bliver eleverne udfordret, men de får også nye tanker og kan måske arbejde mere kreativt, end de plejer i det fag, man tager udgangspunkt i. Det er vigtigt, at eleverne får medindflydelse på det her undervisningsforløb. Det er derfor vigtigt, at du efterlader nogle tomme pladser, hvor eleverne selv kan være med til at have indflydelse på og være med til at skabe det, som de skal arbejde med i forløbet. Det vil være motiverende for dem.
Og det kræver også, at du har en klasseledelse, som måske er lidt mere faciliterende, og hvor du måske også samtidig kommer lidt mere på tynd is, end du plejer. Til gengæld, så vil det være rigtig motiverende for eleverne. Som lærer, når du skal undervise i et praksisfagligt undervisningsforløb, så er det vigtigt, at du underviser med et praksisfagligt fagsyn. Det vil sige, at du som lærer har blik for, at der er forskellige erhverv og professioner ude i samfundet, som du gerne vil åbne elevernes øjne for. Så det kan være, at hvis I er på besøg på et lokalt plejecenter, jamen så taler I også om, jamen hvad er det for nogle uddannelser, de har, de mange forskellige mennesker, der arbejder der. Det kan være, at det er sosu-hjælpere, sosu-assistenter, sygeplejersker, som arbejder med omsorg og pleje i forhold til beboerne. Men der er jo også nogen, der arbejder med rengøring. Der er også nogen, der arbejder i køkkenet. De kan fx være uddannet ernæringsassistenter. Og mens I er der, så kan det være ude på parkeringspladsen, at der bakker en lastbil ud. Jamen, der er jo en, der er uddannet lastbilschauffør. På den måde, ved at tale med eleverne om, hvad det er for nogle forskellige job, erhverv, professioner, der findes, jamen så kan man være med til at åbne elevernes øjne for de mange muligheder, der er efter skolen. Det er ikke fordi, at du skal være uddannelsesvejleder, men det er måske meget godt at have i baghovedet, at det ikke er alle, der skal gå på gymnasie eller HF, men at der er rigtig mange uddannelsesmuligheder. Også selvom du ikke umiddelbart selv har gået på en erhvervsuddannelse eller har kendskab til det. Når du som lærer eller i dit lærerteam er nysgerrig på, hvordan I kan lave mere praksisfaglig undervisning, jamen så kan I jo bruge den her model til at prøve at sige, ja, jamen, hvordan kan vi lave nogle undervisningsforløb, hvor vi er nysgerrige på erhverv og samfund, hvor vi får en mere kropslig og materiel undervisning. Det kunne være, at du i løbet af din årsplan tænker, jeg vil lave et praksisfagligt undervisningsforløb. Og så kan I jo spare med hinanden i teamet om, jamen, hvordan kan vi få de forskellige elementer her med ind og få til at fylde i undervisningsforløbene, I vil lave.